if I was a boyfriend, I'd never let you go. I would take you to places you had never been before. Kan du fortsætte? I min æreskov, der lytter land. Og en rød hætte. Jeg ved ikke, fisk? Baby, baby, baby. Jeg er sørstig. Okay. Hvad var du med at sige? Du skal... Du drak jo ikke noget af den der, mand. Jo, jeg kunne ikke holde den længere. Ja, vi kan godt redde den, vi kan godt redde den. Okay, vi kan godt redde den. Jeg skal i bukserne. I'm gallant to know, you better move, you better dance. Den er død. Åh, det er godt, du kan sange. Det er jeg, mennesker, det er fordi I griner jo.